Hej alle sammen, og velkommen til. Hej alle. Papa IQ melder melder, kom og laver lækker nogle frikadeller med cheddar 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 jette melder melder woohoo. Nå, jeg har fået nyt redigeringsprogram, så jeg kan ikke lave eksplosionen længere. Eller kan jeg? Som I kan se, så ligger der et segboard her foran mig, og det har simpelthen fået tilsendt af segboard.dk. Denne video er betalt og sponsoreret af min mors segboard.dk, ikke min mors pillepop. Her foran mig der ligger et segboard, og ja, IQ, nu ved jeg godt hvad I tænker. Hold kæft, hvor du grim og ulækker, hvad fanden det for noget hår du har fået der? Men udover det, så tænker jeg selvfølgelig også IQ. Der er så mange, der har lavet segboard-videoer. Det er ikke særlig sjovt at se længere. Folk de bare er ude og prøver at stå på segboard og se, hvor nemt det er og hvor svært det er. Det har jeg allerede gjort, og jeg har også filmet det. Men det ved jeg ikke, om jeg gider vise jer. I stedet for, så har jeg noget helt andet, jeg synes, vi kan se. Fordi det store spørgsmål, mine dem her. Forresten, hvis der ikke er nogen, der ved, hvad det her det er. Så okay, hvor har I været? Men det er sådan, at man sætter fødderne frem. Men det er sådan, at man stiller sig på, og så begynder man at køre lige så stille rundt. Jeg kan godt lige vise et lille klip af, hvordan det ser ud her. Det var fucking shitty clubs. Papa IQ er klar til at try the segboard very first time. Ja, ja. Man skal vist stille sig op på samme tid, tror jeg. Oh shit. Okay. Den er svært at dreje på, fordi man føler, man bliver smidt ud af kanten sådan. Og det er sygt, det der. Kan du stoppe igen? Jeg er sgu da vild til det her. Du er sgu da okay vild, bro. Jeg er sgu da okay vild til det. If you wanna be my lover, you got to feel. Godt nok lærlig. Skal vi se om vi kan lave nogle tricks på den? En kickflip eller sådan noget? Gør det. Skal jeg? Hvordan gør man en kickflip? Det er noget med, man skal have. Man kigger sådan her, så op og så sparker den rundt. Det skal du ikke prøve med den der, jo. Ja. He did it for real. Hey! Op. Du skal huske at sige ligesom Ronny, når du kører. Op. Vi kører rundt, vi har det sjovt. Alle de leger. Børnene i skoven gør ligesom de plejer. De spiser svampe, de spiser orme, de spiser snegle. Okay, fuck det. Her foran mig, der ligger et segboard for 23. gang. Og sådan der nu har jeg i hvert fald lige set, hvordan det ser ud lidt. Det var da mig og Morten, vi første gang prøvede det. Og det var pisse sjovt, der kom en masse tøser hen, fordi der var det sådan helt nyt, og wow, vi har aldrig nogensinde set det, folk der bare flyver på luften før. Det kan jeg lige få lov til at se, dengang de prøvede det. Det var faktisk lidt sjovt. Jeg ved det ikke, jeg kan være med i. Så er der bare lagt en mere i gang. I know I can be cool if I try. Men det synes jeg, det var sammen lidt kedeligt, var det ikke det? Bare lige at se sådan der, hvordan kører man rundt på den? Det har jeg jo set 3500 gange, og vi har allerede sammen set Alexander Husum flyve ind i busken, og du ved, sådan en flot stunt kan jeg slet ikke lave. Så derfor, så har jeg fundet på noget bedre. Og det er, at vi skal have det store spørgsmål besvaret, som alle de stiller, kan man handle ind på et segboard? Fordi kan man i teorien bruge det her til noget fornuftigt og til at komme rundt og blive, du ved, ikke få noget motion og bare køre ned i Bilka og handle ind på det? Eller er det bare rent og skær sjovt, fordi det er mega sjovt at køre på dem, det er det, det vil jeg give dem. Derfor har jeg simpelthen valgt at sætte det her board på en test, og det er, at mig og min gode ven Mortellefisk, vi er kørt ind i Bilka i Viborg. Og inde i Bilka i Viborg er der mange varer, og der er mange mennesker, og Vi kører lidt rundt, og yeah, Morten han shopper, everything's good, we're having fun, we out here, we making money, we on a segboard, man. Look at me, this the goddamn future, you be walking on them goddamn legs, man, I be here floating around with my mom pulling segboard, you ain't even know what it is when I hit you with the kids, that's what it go like, yeah.
Der var faktisk en, der stoppede mig op sådan, og sagde, wow, hvad er det, du har der? Det ser godt nok sjovt ud. Den skal min søn have i julegave. Så vi kører rundt, og vi kører rundt og leder efter gode tilbud, og så hop! Så ser jeg bare lige The Majestic overall sygeste tilbud. Mother freaking frozen morgenmad har Kellogg's lavet. Og jeg tænker, okay, YOLO swag, put my pants on fire. Det her er for sygt. Og vi kører rundt, og vi kører hen til kassen for lige at lave vores purchase. Og hun kigger sådan lidt sjovt på mig, som om hun ikke har set, at jeg står på brættet. Og hun tænker, hvad fuck er det, han står og triller sådan der for? Hvad fuck foregår der? Alting det gik fuldstændig perfekt. Vi fik lov til at køre rundt derinde, vi fik lov til at filme derinde. Eller det gjorde vi, ikke lov, men det gjorde vi. Og jeg tror, Bilka er glad for det, altså, fordi hvem vil ikke gerne have, at Bilka er repræsenteret på IQ Mellem Mellers kanal. Men ja, vi fik købt vores varer, og vi kan dermed konstatere, at ja, man kan handle ind på et segboard uden problemer. Man må filme det, hvis man har lyst. Jeg er i godt humør i dag, det kan I godt høre, jeg savler. Nej, jeg synger. Jeg savler ikke. Gør jeg? Ja. Så i hvert fald sådan ser det ud. Det er min segboard video. Jeg håber I nød den. Husk alle sammen, der er merch all everywhere. Husk at tjekke links ned i beskrivelsen og se hvor jeg har fået det her segboard henne. Det her er det originale segboard. Jeg ved ikke hvad de, alle de andre hedder, alle mulige andet mærkeligt. Men jeg tror altså, jeg vil kalde det her et segboard. Fordi hvis det hedder et seg wheel. Hvad fanden er det hernede? Hvad fuck er det hernede? Segway. Segway. Og det er jo fordi, at det har noget med vejen at gøre. Og det her det hedder et segboard. Fordi det er et flyvende lille alien ting. Og ja, forresten, jeg glemte helt at sige, jeg har også et andet et. Jeg har den her. Wow. Og det her, det er også sådan et segboard ting. Men det virker ikke så pisse godt længere, så jeg har tænkt mig, at jeg måske skulle lave en video, hvor jeg skiller det ad faktisk. Og smadrer det måske med en hammer eller noget, ser hvad det kan holde til. For jeg kan godt tænke mig at se, hvad der rent faktisk er inde i den her, hvordan du ved, med elektronikken er bygget sammen i den. Så hvis I kunne tænke jer at se mig smadre det her segboard i en anden video, så smid et like og skriv en kommentar, IQ smadrer lortet. Og så laver jeg en video, hvor jeg smadrer det her. Og den virker altså stadig, den kan godt køre, den er bare ikke, den er ikke så god. Så jeg tænker, jeg har ikke brug for to alligevel, så jeg smadrer det ind. Det kunne jeg godt tænke mig. Jeg ved ikke hvorfor, jeg har bare lyst til at se. Jeg vil fandme godt vide, hvad der er inde i den. Men hvis I også kunne tænke at se det, så vil jeg gerne lave den. Så smid en kommentar. IQ smadrer lortet. Og så ses vi bare igen på det tidspunkt. Jeg har sagt farvel en gang, så vi kan gøre igen i det der kabel. Down.